Jeg skal bevise, at a er lig med y2 minus y1 divideret med x2 minus x1 ud fra ligningerne ax2 plus b er lig med y2 og ax1 plus b er lig med y1. Og det gør jeg først ved at minus dem. Sætter vi parentes. B er lig med y2 minus y1. Så vil jeg have ophævet parenteserne. Er lig med y2 minus y1. Og der går b'erne ud. Så nu har vi a parentes x2 minus x1 parentes er lig med y2 minus y1. Og nu vil jeg gerne have isoleret a, så derfor siger jeg, a er lig med, og så skal jeg dividere det her over på den anden side. Så derfor bliver det y2 minus y1 divideret med x2 minus x1. Og her har du resultatet af beviset sandt.